Hej folkens, velkommen til. I dag skal vi lave noget anderledes mad, og hvorfor fanden er der ikke noget på skærmen, spørger du måske. Det er fordi, jeg lige vil fortælle en lille baggrundshistorie til det her først. Som I måske har set, så har jeg været til Mace Party for et par weekender siden, og det var super fedt. Klokken lort om natten, da festen ligesom var ved at være slut, der var vi en flok, der tog på KFC, fordi det fik vi lige lyst til. Og jeg kan huske tilbage i 2009, der var jeg i Canada med min storebror. Og der var vi på Kentucky Fried Chicken regelmæssigt, fordi ja, vi havde aldrig været der før, så vi tænkte, why not? Og vi blev ret tossede med det, der hedder Popcorn Chicken. Og jeg havde lidt håbet på at kunne få noget, der så sådan her ud, da vi var på Kentucky Fried Chicken. Men jeg vidste ikke, hvad fanden jeg skulle bestille, så jeg endte med noget, der så sådan her ud. Altså, stadigvæk ganske udmærket, men der var simpelthen så meget frityre på lortet, at jeg ikke kunne spise særlig meget af det. Altså, jeg fik det fysisk dårligt af at sidde og æde det her. Så derfor tænkte jeg, da jeg så kom hjem, og så sad jeg sådan og lidt på nettet og sådan og gav vide, om ikke man kunne lave det her selv. Så jeg fandt nogle forskellige opskrifter, og ud af de forskellige opskrifter fandt jeg så på min egen opskrift, og den vil jeg gerne dele med jer her i dag. Så derfor så synes jeg egentlig bare, vi skal springe ud i det. Så velkommen til kyllingeepisoden. Ja, det er ikke det sundeste i hele verden, og ja, jeg er på slankekur, men man må altså godt synde en gang imellem. Vi skal bruge noget krydret salt, den art. Det her det er en barbecue salt for mig, ja. Og så skal vi have noget olie. Ja, jeg viser bare lige en enkelt flaske. Jeg har købt to, fordi det er godt at have nok, ikke? Det skal gerne være en planteolie. Så vi skal bruge noget peber, og så skal vi bruge kernemælk. Kernemælk, det er lækkert. Og dertil skal vi gerne bruge noget paprika. Eller paprika, hvordan siger man det? Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Jeg siger paprika, det er fint. Og her har jeg sådan en all-round krydderi. Man kan stort set putte det i, man har lyst. Hvis man har lyst, så kan du også putte noget chili i med. Altså, det fungerer fint. Der er noget hvedemel. Der må I så selv om det skal være med eller uden gluten. Det styrer I helt selv. Jeg ved ikke, altså det her det er ganske almindeligt hvedemel. Jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet andet. Jeg ved ikke lige hvor fanden jeg stod sådan og skubbet til kameraet, da jeg lavede den her. Og så noget kyllingebryst. Og det her det er bare sådan en frost ting. Det bliver jo ikke helt så optimalt, som jeg godt kunne have tænkt mig, men det bliver okay. Og grunden til at vi har brugt det her, det er fordi at der var sgu ikke noget frisk kylling. Vi starter ud med at fyre noget mel op i en skål. Bare giv den gas, Brian. Held for satan, dit tykkedyr. Kom. Sådan der. Og så begynder vi at putte vores krydderier op i. Jeg prøver lige at jævne det hele lidt ud. Vi hælder lidt salt i. Det her det er bare noget groft salt. Stille og roligt. Man kan vel også godt bruge saltflager. Det skulle jo være det helt store. Det er the shit for tiden. Så tilføjer vi vores allround krydderi. Bare med lidt løs hånd. Bare giv den gas. Der må gerne komme rigeligt i, for det smager ganske udmærket. Grunden til, at vi putter det her i melen nu, det er for at give vores kylling en god smag. Noget peber ud over det hele. Måske ikke helt så meget, som jeg putter i her. Jeg puttede lige en tand for meget i. Så har vi noget paprika. Elsker paprika. Bare give den gas med det også. Det er skønt. Lækkert krydderi. Så tager vi den her barbecue salt, og det er derfor, jeg puttede ikke alt for meget salt i til at starte med, fordi her der får vi også noget salt i. Og den her kan jeg faktisk varmt anbefale. Den smager rigtig, rigtig godt. Den dufter fantastisk. Den lugter lidt sådan en bacon salt. Jeg ved ikke, om I kender bacon salt, men det gør jeg. Det er dejligt. Og så mixer vi det hele rundt, og bare rører godt rundt i det, indtil det ligesom sådan er godt blandet. Vi skal have det ud. Alle krydderierne skal godt ud i melen, sådan at vi får lavet sådan en kryddermel blanding, sådan at alt melet kommer til at have smag af de her krydderier, vi har puttet i. Så bare tag dig god tid, sørg for at få rørt ordentligt rundt i det, og vær sikker på, at du ligesom har fået det ud over det hele, fordi det er altså vigtigt. Det her det er sådan nok det vigtigste skridt i alt det her, det er bare at få det her mixet godt rundt. Man kan eventuelt også bare ryste skålen, det ved jeg. Jeg ved ikke, hvad der fungerer bedst. Det her, det synes jeg, fungerer ganske udmærket for mig. Man kan sådan se, når du er ved at være der, så har melet fået, i stedet for den hvide farve, det havde før, så det har fået sådan en svag lyserød farve, delvis på grund af paprikaen, men også de andre krydderier, man har kommet ind. Vi stiller den lidt til side, og så tager vi vores kernemælk og en skål mere. Og i den, der hælder vi en ordentlig røvfuld kernemælk. Det skal være sådan, at vi kan dunke vores kylling hernede i. Så bare giv den gas, jeg ved ikke, hvorfor jeg skal hælde 50 gange, det er da retarderet. Men i hvert fald, vi har noget kernemælk her. Det skal være sådan, at vi kan få vores kylling fuldstændig dækket af kernemælken. Ikke være nærig med det.
Så skærer vi noget kylling. Det her, det var som sagt en billig frostpose kylling. Og man får et meget bedre resultat, hvis man bruger frisk kylling. Og altså allerbedst, hvis nu man selv hugger hovedet af svinet, eller kyllingen, ikke? Og parterer den og bruger helt frisk kylling. Jo friskere, jo bedre, fordi altså, der er sgu ikke noget, der gør mad bedre end sådan helt friske råvarer. Når jeg har fået skåret alt kyllingen ud, I kan også vælge at bruge hele stykket kylling, men når jeg har fået skåret det ud, eller whatever, så vasker jeg lige jeres fingre en gang, fordi det er altså ret godt lige at gøre, når man har med at gøre generelt, så skal man lige være forsigtig. Der er masser af svineri i det lort, som man helst ikke vil have på fingrene. Så vender man kyllingen først i vores kryddermelblanding, hvorefter vi så skal have det over i... I skal sørge for, at de er godt dækket, og så skal I have det over i kernemælken, og så skal hele kyllingestykket skal fuldstændig dækkes af kernemælk, og så tilbage i krydderblandingen, hvor I så vender den igen. I kan se her, jeg tager lige et par stykker kylling af gangen, bare lige sådan for at... Lige sådan for, at det går lidt hurtigere. Jeg vil så sige, at jeg blev utålmodig, da jeg havde lavet halvdelen af det kylling, I ser her. Og så endte jeg med bare at smide resten af kyllingen op i kernemælken, og så smide den over i melblandingen bagefter. Det gjorde, at det hele blev til en meget mere klistret konsistens, men efter resultatet vil jeg sige, faktisk blev det samme som før. Så man kan spare lidt tid ved at gøre det på den måde. Brug i hele vinger og lår, så skal I måske lige gøre det en af gangen. I skal sørge for, at olien er godt varm, og mens I venter på, at olien bliver varm, der tager I et fad, som I putter køkkenrulle i, og det køkkenrulle skal bruges til at opsuge overskydende fedt fra frityren her. I kan se, der ligger sådan en lille stykke, af kryddermel og kernemælksblandingens klump nede i olien, og det gør den udelukkende for, at jeg kan se, hvornår olien ligesom begynder at være varm nok. I skal ikke fyre olien helt op, men I skal heller ikke spare på varmen, så altså ud af en 12'er, smid den op på en 10 stykker eller sådan noget, så den skal være godt varm, og der skal være godt med kul på. Nu kan I se, at den begynder at boble hernede, og så er det, vi kan begynde at putte vores kylling i. I vil også se, at jeg flytter rundt på kyllingen dernede, fordi når der ikke er helt så meget tryk på olien endnu, så vil kyllingen bare ligge sig på bunden, og så kan den godt komme til at brænde fast. Så derfor er det en god idé lige at flytte rundt på den, og sørge for, at der ligesom er styr på det hele. Sådan at det ikke bare ligger og... Ja, hvad skal man sige? Så det ikke bare ligger og brænder fast i bunden. Men ja, sørg for at få flyttet lidt på det og så videre. Pas på ikke at rise bunden af gryden selvfølgelig, når I gør det og sådan. Men bare lige sørg for at holde bevægelse i det, sådan at jeres kylling ikke ligger og brænder på nede i bunden. Fordi det er sgu nederen med brændt mad generelt. Her kommer der et stykke kylling mere i. Og så er det, vi begynder lige så stille. Bare lige flytte på det. Jeg kunne mærke, at det sad lidt fast i bunden. Man kan også se det et enkelt sted der kunne man lige se. Det var nede i kyllingen, der brændte en lille bitte smule. Når jeres kylling ser sådan her ud efter cirka 10-12 minutter, det kommer selvfølgelig an på størrelsen på kyllingestykkerne. Hvis man bruger hele lår og hele vinger, så vil jeg klart anbefale, at man i hvert fald giver dem et kvarters tid. Fordi I skal altså være sikre på, at kyllingen er ordentligt gennemstegt. Man kan også gøre det, at man lige tager et stykke op, når man sådan synes, nu begynder det at se rigtigt ud, skærer det igennem, og hvis det er lyserødt, ned igen. Så er man ikke færdig. Altså, for det må ikke være lyserødt. Jeres kylling skal altid være ordentligt gennemstegt og lækkert, sådan at vi ikke får noget problemer med noget salmonella og sådan. Maden her blev lavet på opfordring af ungerne herhjemme. De kunne godt tænke sig, at vi prøvede at lave noget selv her, og sådan her så det ud, da det så var færdigt. Vi serverede det med nogle curly fries, bare lige for at give det sådan en feel af, at man var ude at spise, og ja, ungerne ville selvfølgelig gerne have en klat ketchup oveni, så det fik de selvfølgelig også. Man kan selvfølgelig også servere en ordentlig bunke grøntsager til, og så videre, men let's face it, hvis man gerne vil æde Kentucky Fried Chicken, så er det ikke grøntsager, man kommer fra. Brian from Denmark, signing off. Peace.